Dr. Leo Lummerkrog. Jeg har jo min egen privatpraksis derhjemme i cykelkælderen. Og der kommer mange forskellige mennesker med knudeproblemer. Ja, nu er det sgu ikke knuder så meget i øjeblikket. Nu går vi jo imod de lysere tider. Og folk, de skal sådan ud her til sommer og lufte deres propos. Og så vil de gerne slanke sig. Så derfor kommer der sgu mange ned i konsultationen, der gerne vil have et godt råd om at tabe sig lidt. Ja, her forleden dag, der kom der en svær kvinde ned til mig i konsultationen. Hun var meget svær. Og hun siger til mig, hallo, ja, hun var faktisk kraftig. Hun siger til mig, hallo, ja, hun var faktisk tyk. Hun siger, ja, hun var fed. Og hun siger til, og jeg kan godt se, hun er overvægtig i det. Og hun vil så gerne slanke sig. Så jeg forbarmer mig over hende, og så giver jeg hende sådan et glas stikpiller med hjem. Og hun kommer hjem med sine stikpiller, og det har jeg selvfølgelig ikke taget højde for, det der sker der. Men da hun kommer hjem, så viser det sig, at hendes arme er for korte. Hun er faktisk så kraftig, at hun kan ikke nå derom. Men heldigvis, så er hendes mand automekaniker. Så han tager hende med over i garagen, og så stiller han hende sådan en skrevs over smørgraven. Og så går han selv ned med en lommelygte og lyser op. Og han klør sig lidt i nakken der og kigger. Nå, tænker han så. Så tager han sådan en fedtet vægtelefon, som de jo har sådan nogle fyre. Og så taster han mit nummer. Og et øjeblik efter har jeg jo så røret der. Ja, goddag! Goddag, han er Dr. Lummerkrog. Ja, det er mig, det er min kone, der har været op og så videre, ikke? Og det er mig, der er automekaniker. Og nu står jeg altså ned, og han forklarer. Og ved I hvad, Dr. Lummerkrog, når jeg står og kigger op, der er sgu 2 huller. Jamen, det skal der være, siger jeg så til ham. Nå ja, det ved jeg sgu da godt, men hvad for net skal jeg bruge? Skal det være det med stænklapper, eller det der tekstilbehandlet?